Jeg vil fortælle om sundhedsvelfærd og overbetaling af privatsygehus i 2008. En disposition er en indledning, efterfulgt af problemformulering, problemstilling, delkonklusioner af problemstillingerne, metoder og konklusion. Indledning. I 2008 og frem var der meget omtale over, hvorvidt der foregik overbetaling til de private sygehus, eller om der ikke var. Den daværende opposition var meget utilfreds med den måde regeringen håndterede fordeling af goder og tilskud til henholdsvis de private og offentlige sygehus. Problemformulering. I hvor høj grad kommer det til hvilke partiers eller patienters fordel, hvis den daværende regering VK overbetalte privathospitalerne? Problemstilling. Hvorfor mente S og SF, at V og K brugte for mange penge på de private sygehus, og blev patienterne behandlet ulige? Det første er den redegørende delkonklusion af spørgsmålet, og den derværende regering lader overbetaling ske, fordi det udskyder en reform imod overbetaling, hvorefter at vi skal finde ud af, om de bliver behandlet ulige, eller om de bliver behandlet lige. Venstre og Konservative udskyder selve reformen for at stoppe overbetalingen. S og SF de er utilfredse med den reform. Det kommer til velhavende folks fordel, at de får overbetaling, fordi de får bedre pleje på sygehusene. Der er et citat fra Lars Løkke, der siger, at den udvidede frie sygehusvalg handler om at give patienterne en rettighed for at vælge køen fra, hverken mere eller mindre. Ved siden af den patientrettighed er det selvfølgelig løbende behov for at effektivisere sygehusvæsenet. Det har bare intet at gøre med udvidet frie sygehusudvalg at gøre. Det synes jeg påvirker folks økonomiske kapital, fordi at det nedværger deres visning af penge, som for eksempel løn og deres habitus, som er påvirkning på deres nye oplevelser til deres gamle oplevelser, der også bliver forværret, at de ikke får samme støtte, at de ikke får samme behandling fra offentlige sygehus til privat sygehus. Illusio og doxa, som er de udskrevne regler, kan påvirke dem ved at de heller ikke bliver behandlet lige. Bliver privathospitalerne overhovedet overbetalt? Det her er den undersøgende delkonklusion til det spørgsmål. Privathus får ca. 25-32% fordel i forhold til de offentlige sygehus. Privatsygehus får 463 millioner kroner af etableringstilskud, og det er utroværdig kilde, fordi at der står, at det er egne beregninger. Hvis vi kigger ned i skemaet, kan vi se hernede, at det er fra egne beregninger. Bruttonationalproduktet i USA er på 16%, imens Danmarks kun er på 9,8%. Og det der er mærkeligt, da USA bruger den universelle velfærdsmodel i forhold til Danmark, der kun bruger den residuelle velfærdsmodel, og markedet styrer mere i USA.
den sidste. De er uenige om, hvilken velfærdsmodel Danmark skal have. Venstre går ind for den residuelle velfærdsmodel, men vil ikke sige det helt tydeligt, imens S og SF går meget tydeligt ind for den universelle velfærdsmodel. Hvilket er den smarteste, og hvad gavner landet og dets borgere mest? Det her er den diskuterende delkonklusion til det spørgsmål. Og Venstre går ind for en residuel velfærdsmodel, og det er, at det betyder, at de vil sikre mod fattigdom gennem grundlæggende velfærd. De siger det ikke helt tydeligt, fordi at de stadigvæk skal have fundet ud af overbetaling, om det private sygehus vil gavne eller svække samfundet og velfærdsstaten. S og SF går ind for en universel velfærdsmodel, som vil gøre lighed gennem det mest mulige velfærd for alle. Og den er bedst for at gøre alle mere lige på det punkt og få andres økonomiske kapital op og deres habitus. Tina Nedergaard citerer: jeg tager selvfølgelig til efterretning, at Rigsrevisionen vurderer sådan, men de har set bort fra, at vi ikke kunne have lavet en udvidet frit sygehusudvalg. Hvis vi lavede en ordentlig pris til at få nogen ud på markedet, vi skulle have et marked, som var stort nok til, at vi reelt kunne tilbyde patienterne frit valg, og skabe en konkurrence, som gav effektive visninger eller viseringer i det offentlige sygehusvæsen. Og her der gør hun faktisk imod Lars Løkke Rasmussen, som han siger, at de ikke overbetaler, men hun siger, at det var en nødvendighed at overbetale. Og velfærdsmodellerne blev brugt i anden og tredje delkonklusion, som jeg sagde før, den universelle og residuelle velfærdsmodeller. Metoder. Korporativ metode blev brugt i den anden og tredje delkonklusion, som er, at vi analyserer og sammenligner skemaerne og diagrammerne, som er vist her, med den bruttonationale produkt og overskuddet eller overbetalingen af det private sygehus. Kvantitativ metode bliver brugt i den tredje og sidste, hvilket er diskussionen, og det er, at de får informationer som for eksempel spørgeskemaer. Konklusionen er, at Danmarks økonomi er nedgående, og hvis overbetaling af privat sygehus fortsætter, så kan vi gå fra det residuelle velfærdsmodel til den universelle, hvor at markedet kommer til at styre mere end staten. Det er vigtigt at være kritiske over for kilderne, vi har fået udleveret, fordi at det er egne det var egne beregninger, der blev brugt i de forskellige bilag, så derfor skal vi være kildekritiske over for dem. Ja, det var det.